Næste spørgsmål er, man føler sig afmægtig og fyldes af sørgmodighed sammen med dine personer, og man ønsker, at man kunne hjælpe dem. Er der personer i dine bøger, behandlere, eller i anførselstegn behandlere, som prøver at hjælpe dem til et andet liv? Ja, behandlere er der jo ikke just. Men der er måske mange gode hjælpere. I den her, der er der en dame på knallert. Hun hjælper Dorte med at køre hendes kuffert fra lille Finland til, eller hvad man skal kalde det, til Haslev. Og så nogle er der tit. Nogen, der hjælper. Og pludselig kommer fortælleren selv til at optræde som en god hjælper for et ungt par, der er strandet, fordi de stiger toget i Glumsø i stedet for Lundby. Og de har været i Knuthenborg hele dagen med den enes moster. Og nu skal de til København, og så er det sidste tog kørt. Og så tager de hjem, og så kommer de hjem hos Dorte her. Så der bliver hun jo hjælperen, og så næste dag kan hun næsten ikke slippe af, at hun må følges med dem hele vejen til København. Og hele vejen ud til universitetet, hvor de også åbner døren for hende, men hun skal jo ikke derind, men så går hun ind. Og da de er gået, så skynder hun sig ud igen. Så der er hun jo sådan set en god hjælper. Og John og Putte i Ned til Hundene er jo en slags hjælpere for Bente, som i virkeligheden måske burde komme og hjælpe dem, fordi de har det sørme ikke fornemt med deres piskesmæld og mangel på penge og sådan noget. Men det er mere personerne, som bliver hjælpere for hinanden, end det er... Ja, det vil jeg sige. Det er sådan, det er. Kære Helle Helle, ægteskabet fylder meget i dine fortællinger. Er du specielt optaget af det svære ægteskab? Og hvis ja, hvorfor? Dengang jeg skrev Ned til Hundene, var der en lang periode, hvor jeg ikke kunne få flere uger, hvor det gik dårligt med at skrive. Og det var, fordi jeg ikke kunne få min fortæller på plads. Der bliver kaldt Bente af Putte. Og jeg tænkte, hvad er hun for en kvinde? Jeg havde skrevet den første sætning i bogen, og der siger hun, jeg leder efter et godt sted at græde. Og jeg var bange for, at den sætning var lidt for patetisk faktisk. Altså, at det var for meget, for trist eller for... Men så i stedet for at skrive, satte jeg sådan en udsendelse på, som jeg havde lånt på biblioteket, en dokumentarudsendelse med Tove Ditlevsen, en af mine gamle heltinder. Og så sagde Tove Ditlevsen der, da hun blev interviewet, jeg har været gift nogle gange. Jeg har aldrig kunne lide at sige nej, hvis nogen spurgte. Så kunne jeg pludselig skrive, fordi jeg tænkte, det er sådan nogle kvinder, jeg har. Det er rigtigt nok. Hun kan godt lede efter et godt sted at græde. Hun kan sgu godt se det sjove i det. Hun kan godt se det absurde eller det sorte i det. Jeg har jo sådan nogle kvinder, der bliver revet lidt med af det, der sker. Og så er det, at de pludselig er blevet gift eller ikke, eller er gået. Eller. Så jeg er optaget af ægteskabet, jeg er optaget af relationer. Og måske er Rødby Puttgarden i virkeligheden den bog, hvor der er mindst ægteskab. Men der havde jeg også besluttet, at jeg ville skrive en roman om kvinder uden mænd. Så det er derfor. Det er derfor, den foregår i Rødby Havn også. Ja. Fordi det synes, der var mange kvinder uden mænd, der gør jeg boede. Okay. Det næste spørgsmål, inden vi kommer til vinderspørgsmålet, det er, kære Helle Helle, du skriver ofte om livet i udkants Danmark, som det jo kaldes på tiden. Miljøer, personer, steder etc., du selv kender fra din opvækst og dit liv. Måske er det netop på grund af den personlige erfaring og viden, at du formår at beskrive miljøet, menneskene som blinde og overbevisende. Eller tror du, at man som forfatter kan researche sig frem til samme niveau i indsigt, som hvis man selv oplevede miljøet? Det kan jeg ikke svare på, fordi det kan man sikkert, hvis man er en rigtig god forfatter, kan man jo researche sig frem til alt, hvis man kan skrive. Men for mig vil det ikke være muligt. Det vil være og det har også noget at gøre med ikke at føle, at man kommer til at udstille nogen på en ubehagelig måde. Altså det er ikke interessant for mig at skrive en ond bog om John og Putte, altså overhovedet ikke. Og det er heller ikke interessant for mig at udstille Dorte her som noget, der bare, altså grunden til, at jeg kan træde ind og ligesom jamen det er jo fordi mine bøger handler om det, jeg prøvede at sige der, som jeg havde set din anmeldelse, ikke? At de handler meget om, hvor svært det er at flytte sig fra et miljø til et andet, uden at føle, at man svigter det første. Og måske er det så den, nu bliver det her filmet, og det kan jeg ikke lide, at nogen skal vide, at jeg har sagt, men måske er det det, der hele tiden er på spil i mine bøger. Det er bare fordi, jeg kommer fra noget. Og så har jeg bevæget mig over i noget andet. Og resten af mit liv kan jeg så skrive bøger, der handler om, at de andre er altså stadigvæk gode nok.
Så det vil ikke give mening for mig at skrive bøger, hvor jeg var vred på det, jeg kom fra, eller hvor jeg skulle. Og jeg tror, men det er jo derved ikke være sagt, at der ikke finder en vis udstilling sted af, hvordan John og Puttes liv er, og hvordan Dortes liv er, og så videre, og hendes fasters liv. Men jeg føler, at jeg kan tillade mig at gøre det, fordi det ikke er fremmed for mig. Og fordi jeg ikke hader det, faktisk.